Og jeg kommer ikke til at sige noget her. Jeg er bare sådan med, Signe. Man må styre af jer. Der var en, jeg kendte. I hvert fald på jakken. Og vi siger noget. Skal vi holde Vi må hinanden godt op? øjne, vi må godt kommunikere. Det var smart at holde hinanden i hånden fra start. Så går vi bare i gang. Så er det bare det med enderne, der skal lede efter toget. Vi kan jo mærke med fødderne. Hvem er ende også? Hvem har ikke nogen i højre? Jeg har ikke nogen. Skal vi starte? Hvis du siger et. Ja, et. Jeg har to. Jeg har to hænder. Jeg har to. Jeg har nummer to. Jeg har også. Jeg har også. 4. Vi rykker vist lidt ud mod højre. Ja, jeg tror også, at vi skal se venstre. Så er jeg nummer 8. 9. Hvem følger vi? Etterne? Vi prøver at gå heroppe af. Vi følger etterne herovre. Altså, vi kan være, at vi skal gøre det, at vi tager det på sådan, så hvis vi nu møder det op et andet sted, så vi går på linje. Ikke? Hvis vi nu står på linje. Ja, altså hvis vi nu siger, Etteren, hvor er du? hvis vi nu siger, at vi der går råber op. 20 skridt lige frem, og så... Og nummer 10. Nummer 10. Hvor er du henne? Ja, ja. Godt. Ja, jeg har ikke. Nej, nummer 11. Og så nummer 12 holder på ene skulder, så kan vi så gå fremad, og vi får i samme retning. Men vi breder os ud, og så afdækker vi større. Det er det. Vi er ligesom på sporet, ikke? Vi er knapper. Vi er østtysk minesøger. Jo, der er nogen, der er for langt. Altså midt i den her øvelse, ikke? Altså nu er det sådan med samarbejde, at lederen har også en rolle. Og hvad nu, hvis lederen konstaterer, at folk de er på totalt afveje? Så må du gerne give hint. Okay, jeg vil foreslå, at I går i stik modsat retning. Vender vi? Man skal holde hånden, ja. Der er ikke noget. Går vi? Nej! Der er nogen, hvad har det her? Altså, jeg vil sige, og hvis jeg, eller jeg synes, jeg har været i gør. Hvorfor er der vide det? Nej. Hvis etteren trækker i den retning. Jeg ved. Du har ikke nogen i din venstre hånd. Nej. Nej. Du er ende på. Nu trykker jeg. Trykker jeg i hånden. Men jeg vil det, når vi står modsat. Og hvem står bag ved mig? Solen er foran os nu, ikke? Nej. Det kan jeg sgu da ikke se. Jeg er kommet på linje. Her. Hvem var det? Nu tror jeg, vi er på linje, eller hvad? Nej, der er 2 rækker. Hvem er det? Er det Susanne? Jeg er også Susanne. Ja, hvor er du? Ja, du skal have en hånd. Nej, hvem er de alle sammen? Hvem er det? Det er Susanne. Det ligger på jorden. Hvor er de andre Hvor henne? er I henne? Men stik modsat, så skal vi altså lidt frem den her vej. Det var jeg. Så er jeg i hvert fald ret. Nu viser du. Oliver, hvis vi alle sammen havde højre hånd på den forreste, den der forens højre skulder, så ville man blive meget mere mobil, fordi så kunne man gå frem og tilbage. Men skal vi gå alle sammen? Er det smart? Hvad med, vi leder hver især, og så råber vi, når vi finder toget? Og så samles vi. Ja, okay. Men hvordan så? Det kan man ikke. Skal vi gå to til? Vi skal have armene frem. Modsat vej, ja. Allan, holder du styr på os, hvis vi ikke bare? Ja.
Det skal jeg nok. Hvem er det, der siger det? Jamen, du skal jo ikke finde det, vel? Så er det Jeg siger ikke mere. Ja, det har jeg så. Er det meningen? Har vi så et sove, eller hvad? Bare styr på det. Ja, jeg har. Ja, man kan allerede drage nogle konklusioner. Det der med at gå ud i verden, mens man holder hinanden i hånden, det går ikke. Føles lidt mere tryg. Så er vi for Føles sammen. trygt, men hold op, hvor der skete lidt. Meget trygt og uproduktivt. Skal vi så der? Har alle taget toget? Og hvem er i enderne? Jeg har en anden her. Nej, vi skal jo lave en cirkel. Vi skal mødes enderne. Hvem er den anden ende? Hvem har den anden ende? Der må være en, der kan opdage det ende her. Hvor bare venner. Jeg er inde her. Tak sammen. Ja, sig noget. Skal jeg gå tilbage? Men jeg vil helst ikke sige så meget, så I giver den bare videre til næste. Hvad? Enten her. Så er I der. Så trækker vi andre bare ud. Må vi lige baglæns, eller hvad? Baglæns. Skal toget være straks? Ja, ja. Hvad skal I så? Nu forstår jeg. Er der nogen, der slap enden? Nej, de har begge ender der. Hvem? Okay, så vi er bare ud. Så er det ved at være der. Yes. Har vi løst det? Har vi løst opgaven, eller? Ja, hvor er det fint.